Juppie. Der står Rik. Rik. Så får den lige fuld spade op af bakken. For. Meget til stejl er den heller ikke. Ej. Se der for. Ma. Flere for. Oj, se. Så kommer vi lige op. Flere for. Prøv at se lyset. Prøv at se lyset derovre. Du skal ikke finde lige ude i solen med det. Det blev faktisk ret flot. Jeg kan se dig inde i det der spejl, der hænger op i luften. Den er altså rigtig bedst at køre. Ja, sikke nogle veje. Prøv at se, hvor der er grønt. Men jeg glæder mig rigtig meget til at se den der hule. Den der hule, hvor vi skal spise morgenmad. Ej, så den slette af, man kunne se. Ej. Den høje slette. Vejene er lidt skæve. Hvorfor det? Jeg filmer altså ikke kun ud af forruden. Jeg filmer også her, da vi kørte tæt på de der får. Hvorfor stopper du? Der kom lige et kæmpe hul i vejen. Når vi kommer op på den der bakke her, så kan du se ud over den slette der. Okay. Det ligner jo andet. Det er ikke endnu. Jeg vil bare gerne lige... Jeg tror, det bliver flot her. Glæder dig til. Jeg har også lige filmet lidt ud af bagruden. Fordi der er et kæmpe bjerg. Faktisk meget. Prøv at se den vej der. Den er også flot. Det er mærkeligt ikke, der går flere, der spiller golf op, ikke? Hvad? Det er mærkeligt, der ikke er nogen, der spiller golf op. Og bakkerne. Det er jo sådan, og bakkerne er der. Ret vildt med golf her. Ja. Den er med til. Det er jo det regne. Der er godt fordi, at få Hvad er det? sten. Det kan godt være, der bliver køligere. Ja, jeg tror også, vi lukker vinduet. Ej, Prøv at holde op med at filme. hvad var Så det? lukker vi lige vinduet en gang. Skal jeg holde kameraet? Nej, jeg har klart det. Jeg er klart. Okay. Bare kom. Det er bare fuldstændig vildt. Ja. Og så der står sådan en varde deroppe, som en eller anden. En stenbunke. Prøv, det ser, altså, jeg synes det er helt vildt. Altså, der ligger så mange sten rundt omkring. Det var helt ude nogle steder. Prøv at se, nu kan du se vores slet. Ja. Nej, nu kommer vi ned igen. Og så godt kan jeg heller ikke se. Jeg er jo ikke så høj. Nej.